Det var så den første kyre på Hotline. Hvordan synes du, det gik? Jeg synes, det gik rigtig, rigtig godt, og der er selvfølgelig plads til forbedringer, men i og med taget det betragtning, at det var aller første gang, at vi nogensinde føder en kyre med den, eller jeg gør, og i en ret svær hal og sådan noget, så var jeg rigtig godt tilfreds. Ja. Du har fået specialdesignet musikken. Var du tilfreds med det? Og... Jeg er helt sikker, at det er en fed kyre, og det er noget rigtig godt musik, og det passer rigtig godt til Hotline, synes jeg. Ja. Flyder rimelig godt. Du red her i Odense, det er jo på hjemmebane. Hvordan var det foran alle de mange danskere? Det er fedt, altså, og der er altid god stemning her, og ja, det er fedt, når folk de klapper og ligesom giver en det der med, at man har leveret et godt resultat. Det er rigtig fedt, når publikum er med. Ja. Hvornår ser vi så Hotline og Line dig igen? Jeg tror måske, vi har snakket om, at vi skal til London og ride World Cup derovre. Glæder os til. Tak.